men så er der lige lus og friluft aften. Til at køre torsdag frem og rette. Den er bare med os og lignende med os. Vi har Thomas og Ronny med os første gang på ind. Vi er så klar. Hvor langt var det? Ja. Jeg tænkte, hvad fanden blev han af? Jeg svømmede derned, og jeg tænkte, hvor fanden blev de af? Var det godt? Jeg kom med rigtig godt. Åh, de ører, de er gode i dag. Det var godt. Det er sikkert.